Hvad så YouTube, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg min gode bro, som I kender ham, Mikkel. Så, men nej, i dag, der er vi til sådan et messe og løb og cykler og sådan noget. Det er fordi, på vores efterskole, der har vi meget idræt. Så mange af os, de er ude at løbe i dag, og de er ude at cykle og alt muligt, så vi tager til Tåsinge på sådan en sportsmesse. Så ja, vi vil lige prøve at rende rundt. MC. Der er lige nogle trapper her. Hvad? Hvis du filmer mig, ikke? Lidt, ikke? Sådan lidt, ikke? Og her har vi te-afdelingen, her har vi det der. Ja, okay. I får et lille view over den her scene her. Der, voila. Se der. Vi ser, det er ret stort, der er mange mennesker. Cykler, flere cykler og... Meget stort. MC! Alt det her område her. Bare sportsmæssigt. Det er sygt det her. I gør? Nå, eller MC. Ja, vi skal lige vise den der syge fodboldbane. Kom. Det skal I lige se, drenge og piger. Det er en fucking syg bane. Prøv at finde mig. Vi laver sådan en scene. Trommezone. Ja. Som en trommezone. Ja, nej. Prøv at se der. Bam! Prøv at se den der bane derovre. Altså det er en syg bane, det der. Der er godt. Der kommer flere cykler. Kom. Vi spiller os lige herovre. Prøv at se derovre, mand. Kunstgræs. Øj. Det er fucking sygt det her. Prøv at kigge den her bane. Der. Man. Det ligner jo sådan en rigtig træningsbane til professionelle. Det ser sygt ud. Det der, det er MC's nye sko. Ja, for satan. Er det ikke fede? Det er okay fede. 25%. Okay, skal vi lige se, hvad for nogle sko vil jeg gerne have? Ikke nogen af dem her i hvert fald. Jeg vil have nogle af dem her måske. Den her. Hvad? Prøv at se bunden. Hvad fuck er det her? Fuck, er det en fodboldstøvle, eller hvad er det? Nej, det er... Sådan en indendørs fodboldstøvle, eller hvad det minder meget. Okay, det har jeg set. Nå, det er sådan nogle mountain... Bikes. Nej, sådan noget mountain livsklod, sådan noget ja, det er sådan noget, at man løber i, hvad det hedder, sådan noget skov noget, sådan noget jord. Okay. Hvad med lyserøde sko, MC? Kunne det der noget? Og se der, mand. Du filmer for meget. Ja, tag dem. Yes. Okay. Vi prøver lige at gå videre og se, hvad der ellers er. Der er ikke sådan, altså der er ikke vanvittigt mange ting her. Men... Jo, der er lidt t-shirts, og jo, han der skulle lige prøve at kigge på t-shirts. Man kan se, jeg bruger jo størrelse XL, så jeg skal have en af dem her, hvis jeg skal købe en. Hvad så med den her? Den er fucking fed. Det er bare ikke lige mig. Ikke sådan noget løbetøj. En helt lyseblå trøje, uden et Sønderjyske logo på, det kan man ikke gøre. Det kan man ikke. Fuck. MC. Jeg tror, jeg har fundet slik. Candy. Er det da ikke slik? Er det ikke slik? Prøv at se. Nej, er det da ikke slik? Eller hvad er det? Nej, det er noget energibar, eller en drink. Nå, en drink, det er sgu ikke en drink, den der. Det er det sgu da. Du kan sgu ikke drikke sådan en der. Det er det sgu da. Okay. Det der, det var noget flydende noget. Nå, kom videre. Bukser. Fine bukser. 25%. Nå. Hvad er der ellers? Her kommer vi til forsøgsløberen. Her kommer vi til løberen. Ja. Skal du prøve den, Mikkel? Altså, jeg ville jo ligne en spasser, hvis jeg skulle løbe på den, så det ved jeg nok ikke være. Jeg vil hellere løbe 10 km på den der, end løbe 10 km ud i skoven. Ja. Okay, jeg ved det ikke. Altså, på den her kan vi altid holde pause. Men spørgsmålet er bare,
du vil prøve at løbe, bare for at give serien lidt ekstra. Okay, drenge og piger, prøv at se der. Nu vil mig og MC, det er hans sådan kælenavn, kalder jeg ham. MC Ejner. Ja, MC Ejner, det er hans kælenavn. Vi er lige gået ned på den her bane. Og se, jeg kan lige få et lille view. Oh my god, man. Du ikke forestille jer, drenge og piger, du ikke forestille jer, at Iker Casillas, han bare lige stod her, så reddede han lige en bold eller sådan noget. Og så kommer Eden Hazard og Ronaldo, og de kommer bare at lave det vildeste skud og sådan noget, mand. Det er ordentligt sygt. Ja, og Arjen Robben. Skud ud til ham. Han har verdens bedste skud. Ingen er bedre end ham. Så in the air. Ej, hvor fedt. Air, put your hands up in the air. Det er fordi, at jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er en tæt på os, der spiller Put your hands up in the air. Det er en dejlig sang. Ej, men altså, det er jo en syg bane, det her jo, mand. Altså, det er jo fun. Altså, det er jo... Prøv at se der. Prøv at se der om bagved, der er der også en fodboldbane. Det er bare almindeligt græs. Hvad? Nej, hvad? Hvis I kan høre det, så er det musik den vej. Ja. Derovre. Ja, derovre. Street godt over og give et dansnummer. Skal I høre over og give et shout-out? Ja, ellers så laver vi lige lidt shuffle eller tramp. Ja, morgendag eller aftendag. Ja, morgendag. Gå ud til at lave dag. Er I glad? Se, I kan også lige... Der er lige plads til, at mig og MC kan komme ud der, det der lille hul der. Du kan se mig. Så se mig. Ja. Sådan. Det er Adrian P. i mission. Sådan der, han klarede det. Det er lige på under. Ja. Sådan, ja. Det var dagens aktion, mission, eller hvad fanden man kalder det. Vi ser der, altså det er jo fucking stort. I forhold til, at det er Tåsing i det her. Skal vi bare løbe rundt, eller hvad? Hvad? Skal vi bare løbe rundt, eller hvad? Det ved jeg ikke. Måske. Eller så det... Nej, det ved jeg altså ikke. Det er en gældtur. Prøv at se, for det er bedre view ud af banen. Prøv lige at se der. Undskyld, hvis lyset det er lidt dårligt, men alligevel... Altså, det er jo sygt, det der er jo. Ej, den bane der, den bliver mig og MC nødt til at bruge her til sommer. I kan godt se. Ja, det er helt vildt. Ja, han bliver helt fodboldlederlig. Det kan jeg godt forstå. Hej igen. Nu vil Kenneth vise jer noget om isoleringer og så videre. Nå, mine damer og herrer. Det var så den lille vlog fra i dag af. Så jeg har slut med at sige fra i dag. Så hvis I synes godt om, husk tommel op. Husk subscribe til min kanal. Og ellers så har jeg på den ene side at sige, det er, vi ses i min næste video.